Ej, Musse, du gider ikke røv i hovedet. Kom her, giv mig en morgenmys. Da-da! Så har vi det fine juletræ, jeg har pyntet. Men nu skal jeg lige vise, hvor højt det her er. Kan man se, hvor højt det er? Og altså, i forhold til, at jeg er 1,80 meter høj, så er det pretty big. Når moren insisterer på at lave morgenmad. Nej. Det skulle handle om 2 timers tid, halvanden, så jeg har lige fået ansvaret for min mors rullepølse, der skal koge i en time. For at slå tiden ihjel, fordi jeg ikke har makeup på i de her dage, så putter jeg lige noget serum på min øjenvipper fra Swiss Clinic. Jeg ved ikke, hvor god jeg synes, den er. Jeg ved i hvert fald, at mærket er okay i forhold til alt det der prol, der har kørt på influencers sider. Men jeg har også hørt, at den, der hedder M2 Serum, skulle være fucking god. Så den tror jeg måske, jeg prøver næste gang, når jeg er færdig med den her. Og så ved jeg ikke helt, om man må, men jeg plejer faktisk også altid, fordi jeg vil gerne have nogle flere hår her. Men jeg tror ikke, den er beregnet til øjenbryn. Jeg havde sygt mange hår her, næsten hænder til næsen, da jeg var ung. Og fordi jeg plukker dem så mange gange, så vokser de altså ikke ud, og jeg har altså ikke plukket min øjenbryn i 2 år snart. I håber om, at det vil vokse ud. Jeg er skilsmissebarn, så det vil sige, at hver andet år holder jeg jul det ene sted. Så sidste år holdt jeg juleaften 24. hjemme med min mor, og jul nede med min far den 23. Eller jul. Min far holder jul den 23. Og for eksempel i år var det den 23. nede med min mor, der holder hun bare sådan, vi hygger os sammen. Så det vil sige, i dag, eller ikke en dag, i år den 24. der skal vi holde jul med min far, og min far kan ikke lave mad. Så nu prøver jeg at lære det og tage ansvaret for det, fordi min mor, hun er hjernegod, eller hjernedød, god til at lave mad. Så jeg har lige fået en liste med ting, jeg skal huske, og ting, jeg skal lave, og sådan noget til julemaden. Fordi jeg har prøvet måske at lave sådan hendes sovs en gang i mit liv før. Det bliver spændende. De har ringet til Solutus. Fed videoklip, hvor min far ikke tager telefon. Så for satan, så er der en rot i fælden. Goddag. Goddag. Hvad det hedder? Jeg har lige fået en lang liste over, eller lang liste fra mor over ting, vi skal bruge juleaften. Okay. Så bare lige i forhold til, om du har købt noget i forvejen, eller om jeg bare skal købe ud og købe det hele, eller hvordan? Vi skal ikke gøre det sammen, så eller hvad? Jo, det kan vi godt. Jeg skal op til Milla til det skide tv op, så det er bagefter Det er fint nu. Vi snakkes ved. Det er godt, at vi snakkes ved. Hej. Ikke lige så jeg, jeg har den grimmeste frisyrer ever, men det er bare nogle gange, så magter jeg ikke mit hår, så sætter jeg det bare lige op, men det er bare... Hello. Ej, funny story er, at dengang jeg flyttede ind her for 3 dage siden, eller sådan noget, jeg kan ikke huske det, gav min mor mig en pakke, fordi hun sagde, jeg har en gave til dig nu, når du flytter ind, og så var det et pyjamasæt, så et julesæt, som hele familien har. Så vi render alle sammen rundt i de her bukser, og så trøjen, det er sådan en hvid trøje med en sort rensdyr på og sort ærmer, men fordi den er hvid, så kan man se mine nipples, og jeg elsker at gå rundt uden BH. Så den bruger jeg ikke så meget. Jeg synes godt nok, jeg ser lidt tyk ud. Jeg tænker lige at skrabe min julekalender, fordi det glemte jeg i går. Okay, jeg har den her for første gang, jeg nogensinde har haft den her. Den kan man vinde 2 millioner på, tror jeg det er. Oh, det er forkert. Og jeg forstår den ikke helt, fordi du åbner en låge, og så skraber du. Og der kan du finde et lille beløb. Men så hvis du har for eksempel 3 ens af de her små. Her er der for eksempel en sløjfe, her er der en kage. Så vinder man også. Og I kan se her, it's pretty good. Og herover har vi den, man kender mest. Og her er det også pretty good. Let's start with this one. Et rensdyr. Jeg skal have en tromme eller et juletræ. En fucking julemand. Ej. Her står der sådan en lille sjov lille gimmick. Juleaften er lige om hjørnet. Glædelig 4. søndag i advent. Det er fordi, den er fra i forgårs, så jeg glemte også skrabe den. Bam, bam, bam. Ikke en skid, men jeg har fået en julesok, og den skal jeg lige krydse af her. And then the other one. En nissehue. Det er så ser de fx sådan her ud. Her har jeg fået en nissehue, og her har jeg fået en julesok. Og jeg har ikke vundet nogen penge. Her har jeg altså mange med 2, og hold kæft, jeg gad godt lige vinde 2 millioner, men det gider alle nok. Og herover der mangler jeg 1 der og 1 der. Min mor, hun har taget ud at handle på grund af, I ved, julehalløj, så hun har givet mig ansvaret for en rullepøls. Hej, hold da. Den skal jeg så holde øje med den næste times tid. Og nu dukker mit kamera. Så skal den koge dernede. Jeg skulle lige sætte den ned. Ej, en flot baggrund. Fuck, det ser nice ud. Jeg lige dykke den her baggrund. Det ser mega nice ud. Og for søren, jeg kan se, at der er nogen heroppe, der ikke kunne vente til den 24. Hvem er det? Der er i hvert fald ikke nogen, der har vundet her. Nå. Ærgerligt. De kan jo heller ikke vinde, når det er mig, der går med de 2 millioner. Det regner jeg med. Ej, man skal lade være med jinx det. Jeg føler, at jeg har jinxet det nu, og nu kommer jeg ikke til det. Okay, lige nu er vi ude på badeværelset. Fun fact, det er mig, der har kravlet op og lavet det der lys. Det er sådan noget stjernelys, vi har på badeværelset. Dengang, det er min far, der har bygget huset. Og så var det sådan en plade, den hejste ned, og så skulle jeg kravle ind af det der vindue, og så ligge mig oven på pladen, og så skulle jeg ligge og putte sådan nogle små lysstimser ned, der giver det der stjerneloft. Så det er sjovt. Hvis I så min seneste video, så ved I, at jeg kan ikke finde min adapter, og jeg kan ikke finde min harddisk, og jeg kan stadig ikke finde det, og jeg er fucking frustreret. Men så prøvede jeg så at tage mit SD-kort og lægge det ind på min søsters computer, men hun havde ikke nok plads, og det tog en time at sende det over drev, fordi vi ikke har særlig godt internet. Så sad jeg og brugte, jeg ved ikke hvor lang tid, 100,
Jeg sad og brugte 100 år på at prøve at gøre mit kamera wifi tilgængeligt, så jeg kan sende filerne fra kameraet over til en enhed. Og det tog røv lang tid, for jeg har også prøvet på det før, for jeg synes, det er en smart lille ting. Men så fik jeg så sendt det over til min telefon langt om længe, og så fra min telefon over til min computer. Det var fucking bøvlet. Og så redigerer jeg videoen, bruger cirka 2 timer på at redigere vloggen, som man nu gør. Og så da jeg skal eksportere den, det vil sige smide den ud, gør den til en lang film, eller hvad man siger. Efter jeg brugte al den her tid på, så står der, at videoen kun er i 720 opløsning. Og det er ikke særlig god opløsning. Jeg vil gerne have 1080, 1920. Den opløsning, man vil gerne have. Så jeg kunne se, at det var en meget, meget forvrænget opløsning. Det var ikke fuld HD, og det kan man også se, hvis man går ind til vloggen. Du vil ikke kunne sætte den til fuld HD. Og så fandt jeg ud af, at det var fordi, på kameraet er der en funktion, hvor man skal gå ind og trykke behold fuld filstørrelse, når du overfører. Og det havde jeg ikke gjort, og jeg havde lige redigeret hele lortet. Enten kunne jeg vælge at gøre det hele forfra, for at få det til fuld HD, eller så kunne jeg vælge at uploade den video, jeg havde lavet. Så nu er der altså en vlog, der ikke er i fuld HD, men det overlever jeg nok. Nu vil jeg lige børste mine tænder. Så er jeg sgu ude i billeds igen. Jeg tager julesvætter på, og jeg har lige taget mit hår løs. Jeg har jo simpelthen det flotteste prinsessehår. Ja, nu har jeg lige haft en knold. Og jeg vil simpelthen ønske, at jeg var bedre til at gå med hængehår, men jeg hader hængehår. Jeg hader det simpelthen så meget. Og jeg ved også, det er derfor, jeg har en scrunchie. Jeg ved, at jeg kommer til at gøre sådan her. Jeg skal lige have nogle kartofler til min mor, og min far er ikke kommet nu. Han er nok lidt forsinket. Vi har sådan en gårdbutik her i Hornbæk, lige ved siden af, hvor vi bor. Det er sådan 2 kilometer fra vores hus. Og der er min mor bestilt nogle forudskrællede kartofler eller sådan noget. Så der skal jeg lige ind og hente dem. Den er fucking cute. Så er der sgu færdigpillede kartofler. Og den her laks her. Altså det her laks, ikke? Det er det mest frødrende i hele verden. Prøv at se, hvor flot den er. Det var det flotteste stykke. Hvad er det? Hvad er det? Hvor kæft, man, hvad fanden var den kostet? 293 kroner for det her laks. Det er jo sindssygt. Jeg kan se min krog. Der var en fed finger i. Jeg kan se, min far er kommet. Hallo, Vika Bausen. Hallo. Jeg skal sætte et fjernsyn op. Goddag, herre arbejdsmand. Som altid er det mig og min far, der er håndværkerne i huset. Så vi er ved at sætte min søsters, eller det er min fars gamle smart TV, fordi han har fået nyt. Så det er ved at sætte op herinde. Og min søster, hun er magisk forsvundet. Hun har ikke set tiden. Nej, hun har ikke set tiden. Jeg ved ikke, hvor hun er. Så nu bøvler vi med det, og det er lidt bøvlet. Skal jeg bare kigge på dem? Jeg skal ikke holde noget. Jeg skal bare kigge på dem. Og det er i hvert fald bedre. What the fuck? Der sidder et stykke velcro på min trøje. Hvad laver du der? Har vi en tommelstok til Signe? Nej, prøv lige at rive det her velcro af. Så er jeg lige ved at lukke af. Det er mig og min fars ved at handle. Jeg har lige brugt sådan. Mig og min fars høsbrugt. Jeg tror, vi brugte 1,5 time på Milles TV. Så man er godt smadret. Plus, jeg har jo også været over at hente det der til min mor. Så nu er der tid til at gøre det, jeg selv skulle nå. Så er vi mod Jaffas BMW. Jeg har lige åbnet min julekalender. Og der var også en bounty til dig. Jeg er ved at blive sukkerkok. Jeg er ikke på noget at spise rigtigt. Jeg satte mig ind i bilen, da vi tog hjem på mor af, og der sad min far og snakkede i telefon med en af hans kunder, eller hvad man siger. Og så sagde han, hej, hej, god jul, bla bla bla. Og så var min far, vi snakker videre, og jeg opdaterer det, jeg fortalte før. Og så siger min far som for sjov, det er bare min far, vi laver ret meget business sammen, så vi snakker tit business. Så siger han som for sjov, vi skal bare ud og røve en masse tinkahue, og så tjener vi op til 5.000. Og så efter vi snakker om det og griner, så siger hele bilen, han siger, dude, som om at ham der, han har snakket i telefon med for lang tid siden, først ligger på nu. Så det lyder som om, han har overhørt hele vores samtale over, vi skal ud og røve fucking tinkahue. Ej, akavet. Jeg er så sulten, jeg er lige ved at gå amok. Nu tager vi ind i Rema. Kan man se det? Nej, den er der. Og så skal vi juleshop, og jeg tror, der er mange mennesker. Åh, jeg skal have indkøbsedlen med. Skal du også lige være med? Det vil du sige. Jo, det vil du gerne. Du er en lille linselus. Så fik vi handlet, og det blev mørkt udenfor i samme tid, eller i mellemtiden hedder det. Og fik lige købt, der var sådan, der solgte hotdogs til 15 kroner ud for en Rema. Hvor overskuddet gik til nogle håndboldpiger. Så skal vi have en shots. Nu har vi lige købt et ingefær shots. Og vi fik alt undtagen rødkål. Så lidt nederen, at man mangler én ting, man skal ud og lede efter. Skål. Ej, ja, da. Jeg tænker også, så føler man sig sund. Nu kommer min kusine også snart og bytter gaver. Jeg hører en gammel mand. Jeg skræller helt i halsen. Hold kæft, den var god. Prøv lige at se den der snemand. Det er meningen, der skal stå oprejst. Den kravler ind under bordet. Det var sgu da sørgeligt. Som sagt er det mig, der står for julemaden i år, så I kan lige se et hurtigt haul af, hvad jeg købte. Dog vil vi gerne have et frisk rødkål. Det var udsolgt. Okay, far. Ja, vi kører. Svæsker. Asparges kartofler, fordi det er det bedste. 2 poser dem. Mørk jævner. Selleri til valdorfsalat. Grødris. Min far var dog sådan, skal vi ikke bare købe en færdig lavet risalamande? Nej. Vi laver det selv, eller jeg gør. Rørsukker. Komfræs 18% til valdorfsalaten. Valnødder. Mandler. Rabenasaft til rødkålen. Sødmælk til risalamanden. Smør til de brune kartofler. Økologisk kirsebærsovs. Vaniljestang. Chips. Jeg gad godt have haft de der menu chips, hvis I kender dem. Det er så vandede deler, hvis hvad for nogle chips man skal have. Men de her, de er okay med
de havde i de der andre. Stenfri druer til valdorfsalaten, også vigtigt. Almindelige små kartofler til de brunede kartofler. Fløde til sovsen, en lille smule fløde til sovsen. Og pisket fløde, aka flødeskum til risalamanden. Og nogle gurer og æbler, der skal ind i anden. Sviskerne og æblerne skal jo ind i anden. Det var det, og så har vi en kæmpe økologisk and, der ligger oppe i min mors køleskab. Og så valgte min far at købe sådan en mega underlig buket, må jeg lige vise. Han vil gerne have en fin buket til bordet, når det var jul. Men det er også meget sød, der er sådan kugler, men koster 100 kroner i Rema. Det var fuldstændig sindssygt. Crazy dyrt. Jeg tror faktisk, det var alt til vores julemad. Jeg overvejer lidt at vlogge i morgen, fordi det er første gang nogensinde, jeg laver julemad og julemaden. Min far kan ikke lave mad. Og min mor er pissegod til det, så hun laver en sædel, og så prøver jeg at kaste mig ud i det. Jeg har en god vibe omkring det. Ikke? Jo, ja, der er good vibes. Good vibes. På lige dyr, den her pisse dyre buket, ikke? Det der, det er en fake blomst. Cool, cool, cool. Hvad fandt man? Grænknogle. Græn, græn, græn. En ægte blomst og en ægte blomst. To ægte blomster. Nej, tre ægte blomster for 100 kroner og en masse græn. Sygt. Nu står han der. Er den ude? Dagen er reddet. Julemanden, nej, snemanden er reddet. Så er han der. Woohoo! Kan du høre noget? Jeg skal lige se den rigtig. Fuck, jeg har gul hår i den her. Jeg har faktisk ikke købt en gave endnu. Jeg har det. Nej, hej. Okay. Det, jeg ved ikke. Jeg har brugt hele dagen på at lave dit fjernsyn. Og nu har vi ude at handle, og nu har kusinen været her. Nu skal vi på Bones. Klokken er allerede blevet snart 6:30. Mm. Og de har været, hvor lang tid var de her? De var i 2 timer. Det var hyggeligt. Let's go. Farvel, fader. Farvel, vi ses i morgen. Kan vi ikke lige prøve at aftale, hvornår? Instagram, hvad synes I? Du skal ned efter rødkål. Kan du ikke have dem her i en bog? Så sidder vi her og... Hvad sker der der? Nå, det er Anders Hemmingsen. Så er vi her og venter på familien endnu en gang. Kom så, family! Det der, det er kvalitetstid, jeg har med min søster. Og det er også sådan, I har kvalitetstid med jeres søster. Ja, stop med at finde mig. Stop med at finde mig. Story of my life. Så for satan, så skal der frødes. Uh-huh. Det her, det er det bedste i verden. De skulle bare have nogle større skole. Mm. Ja, de skubber, ikke? For dig. Salat familien. Er du inde med? Er du inde med hvad? Det er meget mor, der får det inde med, hun sidder sådan. Hun observerer mig. Den fynske hængst. Faktisk ser nice ud, den fynske hængst. Fynske? Nej, den jyske for helvede. Nej, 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 nej. Hold nu kæft, mand. Så er vi glade. Ej, der er jo ikke noget tilbage. Nej. For helvede. 6 kroner, mand. Billy. Skal du lige vise, hvad du har købt, Mille? Ej, det er ikke alligevel. Kæft, kællinger. Det var Mille igen. Jeg har fundet julefred. Jule. Wellness night. Så troede jeg lige, at jeg skulle til at afslutte den her video, men så finder jeg ud af, at vores hund skal i spabad. Det må jo hellere dokumenteres. Se, wellness aften, og det har jeg fundet ud af, det skal den bare tit. Den går tit i spabad. Hvad fanden er det for noget, Bille? Så fik vi lige krejlet. Jeg fandt lige det der oppe i bunden. Han havde gratis julepynt. Der var lige en tilbage. Men det er ærgerligt, når det heller ikke samme farve, der finder. Så må man lave et jule, ja. Vi skal da se det. Er det nu? Det er simpelthen for absurd, det her. Det er så underligt. Jeg vil tage nu. Nå, jeg troede faktisk, den var i decideret spabad. Jeg troede, den sad med bobler og hele. Nej, der var bare der, det er ja, hunden og dyr i drift. Her har han så lige et visakort. Dejligt. Ej, hvor er det lækkert. Åh, oh, musse. Ui, ja, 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 ja. Wellness day. Hvis det kamera, det falder ned, ikke? Så er jeg screwed. Nå, er det så? Det er det klister day. Ja, ja. Nu skal mor ikke komme ud og brænde. Gratis stuff. Det er sgu da... Der er et eller andet, der er gået galt her. Ja, det er midteren. Hvad skal den? Hvad skal den? Du skal... Hvad fanden er det her? Du skal jo lave den dobbelt. Du har jo en helt fri side her. Så står min mor rigtig og praler med, hun tror, hun er den første færdig. Men det er sgu mig, du. Det er faktisk fint i røde, fordi vi mangler også det røde juletræ. Tada! Den er cute. Mille, hun er gået i stå. Hun synes simpelthen, det var for svært. Du var lige lære at vise hende, hvordan. Prøv at se her. Først så går du ind. Du har hele tiden de her to foldet. Så går du ind under. Og så når, hvis du er gået ind under den ene, så skal du over den anden. Nej, jeg gider. Nej, du skal lave et hjerte, du allerede gider op. Prøv at se sådan. Ind i ovenover. Kig, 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 kig. Ind i ovenover, ind i igen. Under, over, under. Ikke? Så den næste, den skal så være over. Nå, jeg laver lige den her. Så fik jeg lavet det sidste hjerte. Nej. Ja, men nu har jeg lavet 2, og du har lavet 0. Men jeg tror, jeg vil slutte det af nu, fordi jeg skal have sendt alle de her videomaterialer til min telefon, og så skal jeg sætte dem fra min telefon over til min computer. Så jeg tænker, at måske at filme i morgen også, hvor det er juleaften. Men tusind tak, fordi I har set med. Vika, hun går lige og mokker under bordet. Hvad laver du? Skøger hun. Smid et like, hvis I kunne lide en abonner, hvis I har lyst til, så er der mulighed for at følge mig på sociale medier. Jeg hedder Cecilia Alex Meyer, og så er der gerne tilbage at sige, Mille har også Instagram, hun hedder Mille Meyer.
Jeg vil så gerne bare sige, jeg håber, vi ses på den anden side, eller i min næste video. Hej!